Jorden skabes sådan ifølge nordisk mytologi. I starten var der mørke og ingenting. Mørket begyndte at røre på sig. Der kom isblokke fra Niflheim. Og der kom flammer fra Muspelheim. Blokke fra Niflheim og flammerne fra Muspelheim mødes. Og der skabes Ymer. Ymer skabte 2 jætter ud af armhulen. Og et barn fra fødderne. Her er Ymers 3 jættebørn. I tårn blev konen af Humbla skabt. Jætterne drak Humblas mælk. Humblas ligger i isklipperne. Konen af Humblas ligger på isbjergene, og Bora dukker op. Bora bliver gift med en jættekvinde. Bora og jættekvinden fik 3 børn, Odin, Ve og Vile, som er guder. Odin, Ve og Vile vil dræbe Ymer. Næsten alle jætter og Ymer drukner i blod. Guder og jætter er ikke gode venner. Jorden skabes af Ymers krop. Jætter flytter ind i udgang. Ymers øjenbryn blev til hegn rundt om Midgård. Ymers hår bliver til træer. Ymers knogler blev til bjerge. Ymers hovedskal bliver til himmel. De 3 guder smed knister op fra Muspelheim. De små blev til stjerner, lidt større til planeter, og de største til måne og sol. Ulvene følger efter solvognen og efter månen. Ymers hjerte bliver til skyer, og det bliver mørkt. Dagen og natten bliver skabt. Ud af solens varme skabes græsset. Da guderne Odin, Ve og Vile var ude at gå, fandt de 2 træstammer i vandkanten. Og de 2 mennesker blev skabt, og manden hed Aske, og kvinden hed Embla. Odin gav dem ånd. Vile gav dem former og tanke. Vi gav dem skønhed og sanser. Til sidst på denne historie kom en bro mellem Midgård og Asgård. Den hed Bifrost og var en regnbue. Det var Heimdall, der bevogtede broen. Lavet af Iben, Valentin og Christian.